Janus Starkmann, det ender 1-0 over Hobro her. Hvor målet var det mål der? Hvordan oplevede du det? Jeg ser Kløve, han tager en bold ned, og jeg har plads uden for feltet. Han ser mig heldigvis og spiller bolden godt til rette, og så er det bare at hugge på kassen, og så er det glædeligt at se, at den går ind. Din jubelscene, når man trækker en dan med to håndflader oven på hovedet. Hvad var det? Det var en finde for en hvidhaj. Og hvorfor? Det er internt med min makker, der hente i Midtjylland. Hvor dejligt er det for dig at score? Det er afgørende mål i sådan en kamp her. Det er vel ikke noget, du har prøvet vanvittigt mange gange før i din karriere? Nej, det er få gange, og det er heller ikke noget, man skal forvente sker rutinemæssigt. Det var dejligt, hvis jeg gjorde, men det er meget, meget sjældent, jeg scorer, så det var dejligt. Men det alt overskyldige, det var de 3 point, så hvem der scorer, de er for sig ligegyldigt. 3 point her, Hobro igen, allerede på tirsdag. Var det første sæt i dag, så tager vi andet? Det er i hvert fald det, vi håber på. Hvis vi kan fortsætte vores spil, som især vi gjorde i den første halve time i dag, skabe masser overtal på deres banehalvdel, kræve masser af chancer, så er jeg sikker på, at vi også får et godt resultat deroppe på tirsdag.